Okay, venner, lad os lige sådan her. Status er lige nu, at klokken den er 01:20, og Sara har indtil videre udvidet sig 6 cm. Det kan jeg huske, hun har siddet før. Men nu har hun lige fået 7, ja. Lattergas, og så har hun fået det der drop til ryggen, sådan en blokade, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men der bliver holdt øje her, og klokken 3, det vil sige om en time og 40 minutter, der har vi næste check status, hvor de lige finder ud af i forhold til, hvor langt hun er med udvidelsen og så videre, så måske der, men vi hæpper på dig, skat. Giv lige et like for Saras skyld her. Giv lige et like for Saras skyld. Mit vand er også gået. Nå ja, hendes vand er også gået, mens vi er i gang med at tjekke. Prøv, jeg vil gerne faktisk gerne høre, hvorfor det, jeg har fået den der blokade. På grund af hendes server, de er slemme. Ja, men hvorfor? Det ved jeg ikke. Det er fordi, at jeg har haft mere i så mange timer, som jeg har. Altså, vi er jo på... Ja, snart 2 døgn. Mere. Nej, klokken 5. Om 3 timer, 4 timer er vi på 2 døgn. Mm. Så... Så får man sådan en blokade, fordi kroppen den er så skal have noget udmattet, så man har ikke kræfter til når selve fødslen. Kommer. Ja, så det er vigtigt, at man sådan, ja. Har masser af power og energi til det. Så. Jeg var ellers imod den. Ja, det var det faktisk. Det var det. Den havde jeg virkelig skrevet på min liste over, at det skulle jeg bare ikke have, uanset hvad. Men jeg helt ærligt, når man er i det, og man har så mange smerter, og man skriger i smerter, og at man har kæmpet i så mange timer, så, er det... så har man bare brug for, at kroppen den ja. Får slappet af. Fuldt forståeligt. Her må jeg prøve den der. Jeg må lige prøve den. Man bliver helt tåret. Simpelthen er det. Okay, sygt nok. Det kunne allerede mærkes på 3. Godt skal. Ja, tak venner. Status er lige nu at, som I kan se, så er det blevet lyst. Klokken den er 5:30 om morgenen, og Sara har udvidet sig 9 cm, så hun mangler en enkelt centimeter, før at det for alvor går i gang. Og alt lige pt. Ser okay fint ud, og Sara har det okay, og vi venter bare. Så det bliver spændende, og jeg er så træt også. Dog har jeg fået sovet et par timer, men... Det er bare lidt anderledes, når det er, der er både spænding indover og så videre, min stemme den er helt bra. Men vi krydser fingre for, at det skal ende. Okay, status er, at Sara, hun jo som sagt er åbnet 10 cm, så nu skal vi bare have en lille kål til at komme længere ned. Og de begynder at trække til nu. Men hun klarer det så godt. Okay, så tror jeg, det er ved at ske, fordi jeg har lige set hendes hoved. Meget fascinerende og skræmmende samtidig. Men Sara ligger der. Og det sker nok nu her. Og skete det. Verdens bedste dag. 27. april 2023, klokken 7:47. Og nu er Sara i gang med at lige prøve at amme lille K for første gang. I kan lige høre det. Jeg kan jo selvfølgelig ikke lige filme det, men I kan lige høre. Du kan godt filme der. Jamen det er det. Kan I høre? Lille baby gør. Hvor er den her? Du har allerede givet mig den første gave. Tager du den pus? Den her? Så er det faktisk, er det 6 dage siden hun blev født. Og jeg har først fået tid til at sidde og redigere videoen her. Men så da jeg sidder og kigger videoen igennem, så har vi jo ikke engang vist lille baby K. Så derfor får I lov til at se hende nu her helt tæt på. Er hun ikke bare nuttet lige der? Nå. Hov, undskyld, det var ikke der. Det er der. Hej, min
lille skat. Kan du sige hej til YouTube-familien? Prøv lige at se, hvor lukket hun er. Se, hun ligner sin mor. Den der hage der. Lille bitte hage. Og lille bitte hage. Og æblekinder. Og æblekinder. Prøv lige at se. Jeg tror, vi har noget mad lige nu. Hun er sulten nu. Vi skal lige se. Små hænder. Hvor små de er. Små fusse. Og så har jeg allerede udlagt hendes strømper her. Nej, det har du. Sådan. Man kunne seriøst bare sidde og kigge på det der hele dagen langt. Eddie, kom her. Kom her, lille ven. Sig hej til din lille søster. Hende skal du passe rigtig godt på, og det bliver din nye bedste veninde. I kommer til at være bedste venner, så nu er det ikke mig, der er din bedste ven mere. Så nu er I to bedste venner. Er det en aftale? Er det en aftale? Det er en aftale. Det skal passe på hende. Okay, fantastisk. Og lige shout-out her. I skal lige se, vi har fået en masse gaver. Vi har fået sådan en lækker mikroovn. Okay, det har vi ikke. Den har vi selv købt, fordi vores mikroovn, den er... Okay, I skal lige se det. I skal seriøst lige se vores mikroovn. Er I klar? Jeg sad så United forleden, og så fik jeg lyst til sådan nogle popcorn. Og så lavede jeg... Så lige pludselig, så kunne jeg bare høre et eller andet, mens jeg sad over i sofaen. Og er I klar? Er det ikke voldsomt? Der, jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Lige pludselig ud af det blå, så begyndte der at sige der. Så vi har købt en ny mikroovn. Det er lidt crazy faktisk. Men det er ikke så meget det. Vi fik en gave. Sådan en uanmeldt gave. Og jeg må nok lige sige reklame, fordi at, det er faktisk fra et firma. Men det er fra Mols Bolcher. Og jeg kan huske, at da vi var i Tivoli Frihed med Brunner, så var Mols Bolcher der også. Og de var så super flinke. Det er sådan, der laver bolcher, sjovt nok, men også en masse andet, så de har simpelthen en gave til os. Og prøv lige at se, hvor lækkert det er. Altså, det er simpelthen, det her, ikke? Hvis I nogensinde skal sende gaver til os, så skal det være sådan noget her. Noget spiseligt, fordi at vi elsker det. Det hele, og det er homemade. Jeg tror også, altså, jeg tror måske, de begyndte at lave slik også. Det synes jeg bare ikke, de var før. Der havde de i hvert fald en masse bolcher, og det smager så sindssygt godt. Og prøv lige at se, hvor meget der er her. Så vi kan se. Og, hvorfor mangler der nogen her, skat? Kan du svare på det? Eller kan du svare på det? Det er ikke. Ja. Men prøv lige at tjekke her. Det her, det glæder vi os satme til at smage alt det her. Sådan noget lakridskugler med chokolade og chokoladebar og bolcher og så videre. Det går lige i hjertet på tyrkeren her. Men... Så har vi også fået en masse blomster her fra Saras veninde, Nadia, som vi lige skal have fundet plads til og så videre. Så det spiller bare rigtig godt. Farlivet, det er også bare ved at tage fart nu her. Og så kan I lige se vores station, puslestation, lige pt. Vi venter stadig på vores puslebord, men det er simpelthen sådan, det ser ud. Og den her, den er altså guldbær. Jeg siger det bare. Virkelig god. Nem at tørre af, nem at gøre ren og så videre. Så det er bare perfekt. Og I kan se, at Avi allerede passer på sin lille søster. Og det er bare en kæmpe fornøjelse. Men ja, det var lige part 2 her, og der kommer masser af family life fremadrettet. Så husk at følge med, husk at like, husk at give en masse kærlighed. Fordi at det her, det er bare en kanal, der kommer til at eksplodere. Let's go!